Katja Mosgaard, du er netop blevet valgt ind i bestyrelsen for AGF AS, og tillykke med det. Hvad er det for en erfaring, du bringer til bestyrelsen? Tak for det, og den erfaring, jeg kan bringe med, det er jo, jeg har jo både noget erfaring fra DBU, da jeg sad der som administrerende direktør af DBU AS, så har jeg erfaring fra en fodboldklub i København, og så har jeg samtidig erfaring fra kvindedivisionsforeningen, hvor jeg er forperson for kvindeelitefodbolden i Danmark. Så jeg er sådan hele vejen rundt, og så er jeg frivillig i min børns fodboldklub. Så jeg kommer sådan med en fuld pakke, og hvor jeg forsøger at bringe den i spil i forhold til AGF. Katja Mosgaard er jo en uhyre erfaren person i dansk erhvervsliv. Hun har jo en meget relevant baggrund, dels fra DBU i forskellige direktørjobs, og senest har hun været også i FC København. Så hun har jo en kæmpe erfaring, hun møder op med her, som jeg tror bliver meget værdifuld for os i AGF. Det, som jeg gerne vil bringe ind, det er lidt min måde at tænke på, og måske kan jeg være et frisk pust ind i debatten i bestyrelsen, hvor der ikke har siddet så mange kvinder før. Det er måske også et punkt, der er relevant at nævne. Jamen, vi håber, hun kan bidrage med alt det, hun står for kommercielt, og hendes, kan man sige, viden om markedsføring og det digitale. Men sidst, men ikke mindst, så er det jo vigtigt, at hun også har den der dybe sportslige baggrund, og ikke bare fra sport, men fra fodbold. Og hendes, kan man sige, engagement i kvindefodbolden er jo også vigtig for os i forhold til, at vi skal have kvindefodbolden længere frem i AGF. Hvorfor har du sagt ja til den her udfordring? Det har jeg, fordi jeg ser et kæmpe potentiale i AGF. Jeg synes, der har været mange sådan, elementer over de senere år, hvor jeg har bemærket. Jeg har bemærket, at man har gået meget ind i CSR, bæredygtighed. Jeg har bemærket sådan, den sociale ansvarlighed i samfundet eller i byen. Jeg har især bemærket kvindeligaholdet også. Og så har jeg endnu mere bemærket, at man har ambitioner om et nyt stadion, som skal stå færdig i 26. Og den del, synes jeg, er utrolig spændende. Alle delene kombineret vidner jo om et potentiale til at skabe endnu mere fællesskab og sammenhold i byen Aarhus sammen med AGF. Du har netop kunne veloverstå en generalforsamling for seneste regnskabsår. Du har aflagt beretning. Sådan her, 28. oktober 2022. Et stort spørgsmål, men alligevel, hvor står vi hen, Lars, for det? Jamen, jeg synes aldrig, at vi har stået bedre, faktisk. Altså, vi har jo en meget, meget robust økonomi i AGF. Vi leverer i dag det fjerde regnskabsår i træk med overskud. Over de sidste fire år har vi lavet 56 millioner i overskud. Vi står med et fantastisk spændende stadionprojekt foran os, hvor vi i 2026 vil få et banebrydende stadion til Aarhus. Vi har et akademi på vej på Fredensvang, som bliver fantastisk. Så jeg er en meget glad formand. Vi har aldrig stået bedre i AGF, end vi gør nu.